Velkommen til Nøjes Film. I dag har jeg simpelthen fået fat i sådan en doktortask her, og der er nogle doktorting i. Ja, altså jeg har fået fortalt, at det der er her i, at det faktisk både kan styrke ens knogler. Jeg har store knogler. Du har store knogler. Jeg har også hørt, at det mindsker risikoen for at få nyresten. Og så har jeg også hørt, at det mindsker risikoen for at få blodprop. Så jeg tænker, at vi lige snakker med en doktor om de her ting her. Fornuftigt. Ja. Og ser, om det egentlig kan passe. Yes, inden I alle sammen begynder at grine, så synes jeg, at mit hjemmebikset stativ her til mikrofonen er rimelig blæret. Man behøver sgu ikke at bruge så mange penge til det. Men tilbage til det. Vi har simpelthen doktor Jonas Rask på besøg. Eller på besøg. Vi er ude ved ham. Hej. Dags. Men fedt at endelig, at det fik lykkes, og at vi kunne komme ud. Det var mega fedt. Ja. Det var fandme på side. Du er en travlt mand. Ja. Hvad går du og laver, når at du ikke tager billeder? Jamen, så er jeg praktiserende læge ude i en lille by, der hedder Beder, sådan uden for Aarhus, lige syd for. Så ja, det der ligger hoveddelen af min tid, vil jeg sige. Og så billederne, det er altså kun sekundær. Ja. Det er din egen virksomhed, er det ikke? Jo, det er det. Mm. Ja. Hvor lang tid har du haft den? Jamen, jeg købte mig ind... Hvornår var det? Det var oktober 2016. Så sådan alligevel 1,5 år efterhånden. Så det var ikke sådan helt vildt lang tid, jeg sådan har siddet med det ansvar der. Men ja, det tog også nogle år at komme igennem det skide studie der. Så, Ja. så det var fint. Ja. Og du har simpelthen taget billeder under hele forløbet som doktor? Eller hvordan startede det? Nej, men altså, det var noget skørt noget. Det var, altså, jeg begyndte at tage billeder. Min far, han har taget billeder altid. Af konfirmationer og sådan nogle ting der. Så de der gamle orange Agfa-kasser med papir og sådan noget, dem er sådan vokset op med, og vi skulle altid stille anden og alt det der. Men jeg har aldrig rigtig selv haft interessen. Så fik vi vores første datter, og så tænkte jeg, fint nok, så ville jeg sgu godt begynde at fotografere lidt hendes opvækst og sådan noget. Og så der havde jeg købt et Canon der og lavet alt det, som familiefotografer nu laver. Men så må lige hurtigt spørge, ja, hvor gammel er din datter? Jamen, hun er 9. Okay, så du har taget billeder i 9 år? Ja, lige præcis. Ja, okay. Og jamen, så skete der et eller andet. Fujifilm, de lancerede sådan et kamera, som lignede sådan et gammelt analogkamera, noget der hed X100. Så gik jeg ned og købte det, og det tog fuldstændig over. Så tog det med på gaden og begyndte at blive interesseret i at lave streetfotografering i stedet for børnene og sådan noget. Så ikke så du tager stadigvæk mange billeder af dine børn. Ja, lige præcis. På masser. Ja. Men så gik der nogle år, og så blev Fujifilm klar over, at jeg skød med deres kamera, og så blev jeg ambassadør for deres brand, der har været det siden. Og der kommer jo rigtig mange ting der. Ja. Og så skete det jo bare lige sådan, et par år siden, 1,5 år siden, eller sådan noget, at jeg begyndte at skyde analog. Det var din skyld. Og det er jeg jo glad for, at der er mennesker, der kan begynde på noget, som jeg også er begyndt på. Jamen, det var super fedt. Jeg kan huske, at vi mødtes der første gang ude ved Relic. Ja. Yes. Hvor det var, at der havde du også Canon med, og jeg havde den lille Fuji med der. Ja. Og så fik jeg dig gelejtet lidt over for noget Fuji, men det var sgu kun lige et springbræt, der skulle du fandme videre. Ja. Jeg blev aldrig helt... Jeg synes, Fuji, de laver nogle svedige kameraer, og deres look er meget gammeldags og sådan noget der, men jeg er modefotograf og vant til de helt store Canon-kameraer og sådan noget, så jeg skulle aldrig rigtig hoppet over på de der små, nogen ligesom os, og Lumpus og alt det, der er populært nu. Ja, lige præcis. Det var for småt til mig, så jeg gik analog. Ja, jamen det er jo også... det vil sige, det har jeg sgu heller ikke fortrudt. Der er jo et eller andet... Jeg tror måske også i starten der, de der Fuji-kameraer, de var pisse langsomme. Det var så ring. Ja. Altså, ingen autofokus der duede, og det var bare... så det var også sådan noget ned i tempo-agtigt. Ja.
og det var lidt det samme, der skete der igen. Så, altså, deres teknologi er også udviklet over de sidste 5-6 år, ikke? Så lige pludselig, så blev det sgu også lidt maskingevær nogle gange, ikke? Og altså, alt det nyeste grej og alt det der, det blev sådan lidt pixelagtigt. Ja. Og så der fik jeg samme følelse igen med det analog der. Ja. Den der med... Ja, du går rimelig hardcore til den her nu. Fuldstændig. Det sidste års tid-agtigt. All in. Ja, fedt. Det kan vi lide. Hvad siger de så ved Fuji, når du går sådan all in på analog? Jamen, siger de noget, eller er du bare så inkarneret i dem, at du nærmest... Jeg tænkte, det var nok også noget af det, der var det fede ved det. Jeg kan huske dengang, da det helt startede, der blev jeg præsenteret for sådan en eller anden kontrakt, om jeg ville være med til det her ambassadørprogram her. Og der stod der udtrykkeligt, at de fordrede til, at man brugte andre kameramærker. Så jeg tror godt, de kan lide den der integritet i, at man ved, hvad man snakker om, og man har været rundt, og man prøver forskellige ting. Så det tror jeg, det har de ikke noget problem med. Jeg har i hvert fald ikke hørt, at de har noget problem med. Så. Det kan jo være, at Fuji, de skal til at begynde at lave noget mere film igen. Ja, lige præcis. Og måske lave et kamera. Jeg ved, at der er mange, der er få, der begynder faktisk at producere analog kamera igen. Det kan jo være, at Jonas sådan lige kan... Analog kamera, Fuji. Lige præcis. Analog kamera, flere film, de gamle filmtyper. Gammel 1600 ISO farvefilm, den skal relanceres. Og så FP100. Lige præcis. Den skal bare i produktion igen. Så hør efter Fuji derude. Kom i gang. Som mange nok ved, som der følger os på Instagram, kender nok også Rask. Og du er rimelig hardcore på det der Instagram der, og har ret mange følgere. Hvordan har det gået til? Jeg ved det sgu ikke. Hvis jeg vidste det, så altså, det spørgsmål bliver jeg sgu stille tit. Det er noget sjovt noget, det der. Ja. Jamen, jeg tror... Altså, jeg har haft min Instagram længe. Altså, mange år. Jeg snakkede lige med en kammerat om det her forleden dag, og der gik jeg helt tilbage, og det var noget med det første billede, det lagde jeg op i 2009, eller sådan noget, ikke? Ja, okay. Så den har været der længe, men der gik der år imellem, at jeg lagde noget op dengang, ikke? Så i forbindelse med det der Fuji noget, der var der nogle lanceringer, fordi jeg kører sådan en blog ved siden af, hvor det er, at jeg kører meget af de der sådan nogle kamera-reviews af de der nye kameraer, der kommer. Jeg får en masse af deres grej tilsendt til at teste. Ja. Og så skriver jeg om det bagefter, og det har altså kæmpe publikum, jeg har fået inde på den blog der. Ja. Og så har der været sådan en trickle-down-effekt af det, hvor det er, at jeg tror, der er meget, der er kommet derfra, fordi der kom et stort ryk ind, dengang, da de lancerede det der X-Pro 2-kamera. Ja. Der kom der et kæmpe ryk ind. Det er alligevel ved at være et stykke tid. Ja, det er lang tid siden, og det var også inden Instagram begyndte at ændre deres algoritmer, tror jeg. Så jeg nåede sådan op på en vis mængde, og så var det sådan... Inden det blev meget svært for os andre at komme derop. Ja, fordi nu er det skidesvært, når man kommer ind udefra, ikke? Men nu er det, når man har en god base, når jeg så lægger noget op, så får jeg jo en hel masse likes på det, og så kommer det op i de populære posts, og så får det, så den ruller meget nemmere, ikke? Så ja, men det er jo helt sindssygt, når jeg kigger på det, at der er de der... Det er jo bare sejt, altså jeg ser jo lidt også likes og følgere, at det er jo også en anerkendelse for det arbejde, man nu går og laver, ikke? Lige præcis. Så dem, der kun har 200 følgere, kontra dem, der har, hvad har du, 27? Ja, sådan noget den cirka. Ja. Er der virkelig mange, der sidder og kigger på det arbejde? Det er jo vildt, ikke? Det er jo kæmpe følge, altså. Ja. Og det er jo nok ikke alt, det er jo ikke dem alle, der er engageret og så videre, men alligevel, det er jo, du er fuldstændig ret i det, du siger, når der er jo noget med at der er en eller anden anerkendelse af det, man laver, ikke? Altså, ligesom i dag nu, når alt det er sociale medier, og der bliver ikke lavet så mange udstillinger, så det er jo egentlig den eneste måde, at man kan vise sit arbejde på. Fordi jeg tror ikke, at hvis du lavede en udstilling, hvor mange tror du så, der vil møde op? 3, inklusive min familie. Nej, jeg vil også møde op, og Nika vil også møde op. Men der kan du så se, ikke? Hvad hedder det? Du er doktor, og så har jeg simpelthen pakket min helt specielle doktortaske. Yes. Sådan som jeg ser en doktortaske skal være. En noise-film doktortaske. Lige præcis. Så hvis du lige tager vores fine der. Det er sådan lidt ligesom Lotto, det her. Jamen, det er det. Jeg kan næsten høre. Den er jo enormt meget pænere end min. Nå, har du en mand til? Jeg har faktisk en, hvor der står Kodak på os. Hvorfor har jeg ikke sådan en? Det ved jeg ikke. Nu skal vi se her. Der er jo det hele her i, som hvis nu man bliver syg.
For første, så har vi nogle specialøl. Nu spurgte jeg jo om, hvad øl du drak. Ja, og det svarede jeg faktisk ikke på. Igen, jeg havde nok for travlt med noget Instagram eller noget. Ja, så nu har vi bare købt en masse forskellige. Men for at holde sådan en øl her kolde, og hvis man bliver syg, når man kommer hjem, ja, så har man lige sådan en hønsesuppe her. Og det er endda den frække slags, der er kogt på høns. Det er den gode. Det vil du sige, at... Prøv at høre, den kan sgu helbrede det meste. Så hvis man er lidt forkølet, når man har været ude sammen med nøjestrengene og sådan noget, så er det bare hjem og lidt hønsesuppe. Nå, nu skal du se her. Her ved Nøjesfilm, der, drikker vi jo øl, ikke? Altså, det er jo... Altså, øl og kamera. Det er jo pangdangen til, når jeg har sådan en London-kur, til når man har migræne, ikke også? Okay. Så får man jo også sådan en treenighed af nogle hovedpinetabletter og nogle antikvalmestillende og noget sovemedicin. Det er også lidt voldsomt. Ja, det er ret voldsomt. Ja. Men jeg tænker, det er sådan en noise-kur, den der. Det må det være. Og se, så har vi fine glas med os. Det skal være fint nu, når det endelig lykkes. Der er simpelthen 4 forskellige øl her. Lækkert. Hvad foretrækker du? Er du til mørk, eller? Jamen altså, jeg er helt klart på den der pale ale der, tror jeg. Det er lige mig. Det er også en af Nicks. Weissbier, tænker jeg har simpelthen haft for mange brænder i det, og det bliver sådan lidt... Okay. Og det er sådan noget, min far han drikker. Ja. Den der... Ja, det ved jeg ikke, det gør han ikke engang. Den her, det er sådan en Nick, han gerne vil drikke. Er det rigtigt? Ja, jeg er heller ikke så meget til den. Nej. Men Weissbier, det er jo... Men den pale ale, den er lækker nok. Men så synes jeg, at du skal tage den. Det gør. Prøv at høre, den smager jo citrus, den smager af sol. Den smager sol, og den er god, den her. Ja. Det kunne de sgu godt finde ud af i Assens. Ja. Assens. Godt gået. Sådan. Lige præcis. Nå, med Jonas. Jeg læste lige en videnskabelig artikel på vej herud, og du ved, hvordan det er med videnskabelige artikler på nettet. Ja. De er altid sande. Det er de. Men der læste jeg lige 3 facts om øl og videnskab. Yes. Og der stod jo så blandt andet, at øl og i særdeleshed humle godt for knoglerne. Kan du aflive den myte som læge? Eller bekræfte? Jeg sætter mig selv i et rigtig dårligt lys, hvis jeg afkræfter den. Ja. Så skal vi ikke sige, at det er sådan 50-50. For nogen, der er den god for knoglerne, for andre, der er den ikke ret god for knoglerne. Sådan. Ja. Jeg tror, den er god for mine knogler. Ja. Man skulle tro, du var politiker der. Ja. Det var smart. Det er meget politikersvar. Ja. 50-50. Fact nummer 2. Nedsætter risikoen for nyresten. Det er faktisk rigtigt. Fordi du drikker mere, når det er, at du... og så plus, at du får... Det virker jo vanddrivende, alkoholen. Så du skyller mere igennem, og så forebygger nyresten. Så den er faktisk helt fuldstændig korrekt. Sådan. Okay. Mere øl. Mere øl, mindre nyresten. Lige præcis. Det er meget rart. Og kæft, mand. Du lærer noget nyt hver dag. Ja. Nummer 3. Mindsker risikoen for blodpropper. Ja, igen i moderate mængder. Det er det der med alkohol, når man sådan kigger på det for risikoen for blodpropper. Nu bliver det meget videnskabeligt, ikke? Sådan mængden af alkohol og risikoen for blodpropper, den laver sådan en J-formet kurve. Så hvis ikke man drikker noget, så har man en lille større risiko, end hvis man drikker sådan en enkelt genstand dagligt. Og så er der nogen, der er inde over, om det så skal være vin, eller hvad der nu skal være, for der er alle mulige gode stoffer i rødvin og sådan noget. Men det er altså, det er mere den der alkoholvirkning der. Så sådan lige, den laver lige sådan en lille knæk. Jeg tror, vi skal til at smage den næste, hvis vi skal nå at stille de sidste par spørgsmål til Jonas også, inden vi skal ud og skyde. Skal vi gå, skal vi gå helt modsat? Altså, skal vi gå i den sorte så? Altså, den er jeg ikke på. Den er du ikke på. Så jeg tager bare en Weiss, men jeg synes, du skal smage den. Nej, helt sikkert, Pau. Jeg synes, du skal smage den der. Smagen lige. Den er jo kold, og det er sommer. Og... Ja, men det er bare fordi, det er sådan juleøl og mørk og sådan noget der. Jeg er sgu ikke så julet. Den er ikke mørk. Vi får den til at blive frisk. Ja. Okay. Vi får den til vi gør den... Okay, må jeg se, hvordan doktoren han gør det. Vi gør den lidt lækker. Ja. Lige om lidt så går jeg ned, så tager jeg lige en lille smule havvand. Ja. Så bliver det rigtig godt. Ej, okay, den er faktisk heller ikke så mørk. Nej, den er faktisk okay, den her.
Det er jo et meget hyggelig måde at fejre sin pinse på, det her. Mm. Så kan vi lige sidde og nyde lidt den, og så tænker jeg, Jonas, hvis vi ved jo, du har en hulens masse kameraer med. Ja, det har jeg. Skal vi lige kigge lidt på dem først, så har jeg lige nogle spørgsmål til dem også. Ja. Og Pau har også nogle spørgsmål. Og hiv noget frem, vi kan kigge lidt på. Så Pau, du får lige den her, så tager jeg lige kameraet igen. Skal vi sådan køre fra lille til stor? I bad mig jo om at lige tænke over, hvad mit yndlingskamera var. Ja. Jeg har et yndlingskamera, men det er et digitalt kamera, så det duer. Er det toppen? Altså, det er Fujifilm X100. Det er den. Altså, den er jeg stadigvæk... Den overgår alle dine analoge kameraer. Det er desværre. Okay, vi stopper her. Jonas. Digitalt. Det ved du udmærket godt, det ikke er lige så godt som analog. Det vil næsten svare til, at jeg var god til at spille fodbold, og det er jeg absolut ikke. Vi har eddermame ævlet lidt for meget nu. Det var pisse hyggeligt, Jonas, men mig og Nick har simpelthen blevet enige om, at vi deler den her video op i 2. Næste halvdel kommer til at handle om Jonas' kamera, og lidt, hvad vi godt kan lide at spise, og så drikker vi lidt mere og sådan noget. Så hold jer til. Der kommer noget video senere hen til jer, som der ikke har subscribet. Gå lige ned og gør det. Jeg prøver at skyde den her bold her. Er du klar? 1, 2, 3. Nu! Tag den så! Det var det, jeg sagde. Jeg er pisse dårlig til fodbold. Så har jeg også, og det er også en relativt nyt køb, det her. Ja. Den er jeg blevet vanvittigt glad for. Meget, meget hurtigt. Ja. Jeg synes, at vi lige skal køre nogle billeder. Som jeg har sagt et par gange, der er en speciel plads i helvede til dem, der skifter den her over på 35 standard frame. Altså, fikset, det er jydefikset, det her. Ja. Det er, altså, den skal bare have et